alle sammen, og nu vil jeg lave en video med Eos, og jeg har 2. Jeg vil ønske, at jeg havde lidt flere, men det må vi jo se. De er også rimelig dyre faktisk. De koster 80 kroner, altså der hvor vi købte dem. Men jeg starter med den her, fordi den fik jeg først. Det er sådan en summerfruit. Kan I se, det står Eos. Og den har ikke brugt så meget endnu. Lidt måske. Den dufter i hvert fald rigtig godt. Sådan, ja, sådan jordbær. Sådan sommeragtig. Og så har jeg den her, det er sådan en honeydew, tror jeg nok det hedder. Jeg kan ikke lige huske det, fordi det er lidt irriterende. Der er ikke sådan nogle mærker på mine. Den fik jeg ikke for lang tid siden. Den er lidt brugt så meget af. Jeg kommer til at frygte med lidt fad. Og dufter rigtig godt. Jeg elsker bare sådan nogle Eos. Selvom jeg kan så mange. Men det er for dem. Og jeg håber I nød videoen. Men det godt. Hej hej.